tale om vejen til freden. Ja, hvad er nu det for noget? Martinus har beskæftiget sig i sit værk meget med freden. Han har nogle forskellige småbøger. Det er min egen personlige, originale småbøger. Og verdensfredens skabelse mellem to verdensepoker, verdenssituationen og Guds billede, og mange andre. Masser af artikler har han skrevet om det med fred. Så det er noget, han har gjort noget ved og tænkt på, ikke? Og hvordan skaber vi så fred? Der vil vi i lyset af det her åndsvidenskab jo, for der er mange fredsforskningsinstitutter og mange måder at skabe fred på. Men hvad er det, hvordan gør vi alt det her med freden? Jeg har en hel masse af mig selv, det vil jeg ikke snakke om i dag. Jeg har holdt det her i forkortet uddrag ude til festen på 10 minutter, men nu er det altså på en time. Så det er et forlænget foredrag om fred. Så hvordan får vi fred og ro, ikke? Det er egentlig det, det handler om. Nu taler vi altid, når vi ser medier, så ser vi altid om to krige. Der er noget nede i Mellemøsten, og så er der noget over i Ukraine. Vi hører om to krige hele tiden, men der er i virkeligheden, det så jeg her for nyligt, i sådan et fredsforskningsinstitut globalt lidt, der er 55 krige, der kører hele tiden. Men de 53, dem taler man bare ikke om. Men de findes altså, der er ikke kun to, der er 55 krige, der kører i Sydamerika, Afrika, Asien, alle mulige steder. Og det er ret voldsomt, og nogle af dem er meget voldsomme. Men der vil ikke tale om dem. Og det er så måske fordi vor Herre, eller Guddommen, vil bare lære sig fokus. Vi kan ikke fokusere på 55 ting på en gang, så vi nøjes med at kigge på det der nede i Palæstina, Gaza, Israel. Det er den ene ting, og den anden ting, det er det med Ukraine. Det kan vi fatte. Men vi kan ikke fatte, der er 55 krige, der kører hele tiden. Men det er bare, det er sikkert for anskuelsesundervisning, at vi bare bliver, så kan vi se på det der, den konflikt nede i Mellemøsten. Jeg blev født i 1956, og der var krig dernede. Der er også krig i dag. Der er åbenbart krig dernede hele tiden. De er rigtig gode til at køre krig dernede. Og det, der har man jo sat nogle befolkningsgrupper sammen, der går ind for det med Moseloven og hævn og gengældelse. Begge parter, og de er rigtig dygtige til det. Sådan er det. Og Martinus han siger, men der er også mange mennesker, der siger, at krigen vil aldrig høre op. Hvis man taler med almindelige mennesker ude på gaden, gennemsnitsfolk, så vil de selvfølgelig sige, at krigen har der altid været krig, og der vil altid være krig, og det vil aldrig høre op. Og det vil aldrig blive fred. Det siger Martinus, det er noget brøvl. Han siger nemlig det direkte fra ham. Træerne vokser ikke ind i himlen. Det ved vi godt, det er vi alle sammen klar over. Og krigen vokser ikke ind i evighed. Den stopper på et tidspunkt. Det vil sige, at krigen er noget skabt. Og alt, hvad der er skabt, det har en begyndelse, en kulmination og en afslutning. Det ved vi jo fra alle de her analyser med kredsløben og alt det her. Så krigen er også noget, der er skabt på et tidspunkt for lang, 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 lang tid siden. Så har jeg læst nogle ting op af Martinus. Krigen skyldes fejlagtigt, jeg ved ikke hvor godt I kan nogenlunde se det dernede, ikke? Krigen skyldes fejlagtigt tænkemåde hos os mennesker. Det er ikke en livsbetingelse for menneskene at dræbe. Tværtimod er det en livsbetingelse for menneskene ikke at dræbe. Det femte bud gælder ikke for dyrene, men det femte bud gælder for menneskene. Og det femte bud, det hedder, at du skal ikke ihjelslå. Og han siger, at det er faktisk hovedbuddet af de 10 bud. Alle de andre, det er forgreninger ud fra det femte bud, ikke? At vi ikke skal slå ihjel, må ikke ihjelslå. Og der mener han jo også, det siger han jo også i det tredje testamente, der siger han jo også, at det handler jo ikke kun om menneskene, det handler også om dyrene jo. Vi har jo kæmpe milliondrab på dyrene i mange, mange lande, i store dele af verden, ikke? Så ved vi jo fra hovedsymbolet, så skal lige se, hvor meget man kan se det hernede, men man kan måske hellere pege på det her, det er jo samme jo. Altså, eller herovre. Vi ved jo godt, at vi er igennem det her kredsløb, som kører rundt og rundt, og op i højere og højere spiraler, vi er på vej ud af dyreriget. Og vi er på vej hen mod at få kosmisk bevidsthed om 3.000 år. Og vi har også talt om det der med Kristuspolitik, siger Martinus, begynder jo at blive ført om ca. 500 år. Jeg vil lige læse en haps op her, jeg fandt i nogle artikler. Det er nogle af de plancher, vi har haft til at hænge på bibliotekerne. Og der siger Martinus i en artikel, der hedder Den Ny Kultur. Der siger han jo i sidste århundrede,
i det næste århundrede vil stormagterne komme til, jeg går ligesom til pointen med det samme, det gjorde Martinus også tit. Han går til pointen med det samme, han sidder ikke og venter med det, så det fortæller jeg det med det samme. Det er noget, der bliver overstået, men det tager lidt tid. I næste århundrede, altså sagde han i sidste århundrede, vil stormagterne komme til at miste deres magt, og man vil komme til at samles om at rette verden op ved at skabe en international folkeret, der forbyder krig. Man vil komme til at ordne det således, at hele verden kommer under en fælles styrelse, så der ikke er nogen, der hersker over olien eller andre værdier. Så det er selvfølgelig, man kan jo krise over rigtig mange ting. Man krise over religiøse forhold, man krise over territorier, og man krise over værdier, mineraler og alt muligt. Ikke? Og det sker der i øjeblikket, for eksempel i Afrika, sådan en nykolonisering. Der foregår noget af kineserne og russerne osv. Nu kæber vi bare alle mulige. Man køber jo faktisk hele landområdet op og ansætter afrikanerne til at være arbejder for at man kan skaffe ting. Ikke? Og Martinus han siger en videre om, hvad siger han her? Han siger, freden er ikke et magtspørgsmål. Det er jo det, vi tænker meget i dag. Vi tænker jo, den er gængse mening, det er jo, at vi skal opruste, og vi afskaffer krigen med at føre mere krig. Det er jo faktisk det, at alle går og tænker. Altså, vores statsminister var lige nede for 3 måneder siden og kiggede på en granatfabrik nede ved Hannover, som og godkendte sammen med de andre europæiske. Det var, altså, det var en dame, der mætte, ikke? En dame. Var nede og sige, nu skal den der, eller sammen med de andre politikere fra Europa, var man nede og starte en kæmpe granatfabrik i nærheden af Hannover. Så vi kunne lave nogle flere krudt og kugler til ukrainerne, og så til de lager, vi selv har i Europa, der er blevet tomme jo. Så man gør meget for og man tror jo på, man tror jo virkelig på, altså det vil sige, de ledende kræfter i verden. Altså os, der sidder her i det her telt, vi er jo totalt mindretal. Det skal vi lige forstå. Men den gængse holdning, det er, at vi laver krudt og kugler, og så får vi fred. Men det er jo ikke sådan bare, det der med, da der var en krig nede i Mellemøsten for mange år siden, der sluttede sig, havde vi en statsminister, der hedder Anker Jørgensen, så sagde han meget tørt, nu har vi fået fred, kan vi så også få ro? Der var lidt sandhed i det, for hvis ikke vi har ro inde i os selv, så får vi aldrig fred. Det handler jo både om for fred og for ro. Og det er jeg vil tale om den indre fred og den ydre fred. Jeg læser op her. Freden er ikke et magtspørgsmål, men udgør udelukkende et sympati- og kærlighedsspørgsmål. Det er netop kulminationen af menneskelig vildfarelse, eller overtro, at våben og magt er det eneste fornødne. I en barbarisk verden, hvor den dyriske side i mennesket er så magtfuld som tilfældet, er hos det jordiske flokmenneske, hvor hensynet til næsten, din næste, kommer i aller sidste række, hvis det overhovedet eksisterer i nogen uselvisk form, må der naturligvis være en øvrighed, et politi og et retsvæsen til at danne værn imod de mest barbariske udslag af nævnte dyriske side. Men dette værn har ikke noget som helst med absolut fred at gøre. Det er blot en spændetrøje, i hvilket man nogenlunde holder menneskets værste selviske instinkter i ave, og dermed forhindrer anarkiet. Og det ved vi jo godt. Vi har jo det eksempel her under 2. verden. Vi har et eksempel fra Danmark fra i krigstiden, 1943 cirka, tror jeg det var. Der arresterede man jo politiet og sendte ned i en koncentrationslejr ned i Tyskland, Bergen-Belsen eller hvor det var. Og så var der ikke noget politi i Danmark. Og i løbet af få døgn, så plyndrer man over hele landet. Man plyndrer simpelthen over hele landet, så man må lave private vagtværn i hele Danmark. Der gik rundt med kæppe i hånden og sådan noget, så ikke tyveknækkende brød ind i alle husene. Så der skal kun gå ganske, bare lige tage dem væk, så går det helt galt med det samme. Så man ved godt, at man bliver faktisk nødt til at have det politi eller vagtværn, eller det er også det, du har i storcentrene, ikke? Du har nogle vagtfolk, der går rundt og siger ting, ikke? Så kommer jeg med nogle tekster fra den her, der hedder Verdensfredens skabelse, en dejlig lille bog, som man kan læse. Den er fra 1966. Og der kommer jeg lige, så I lige til eftertanke kan tænke over det.
vi alle sammen kan tænke over. Vi er alle under udvikling fra dyr til menneske. Det er det, jeg egentlig vil vise med det her symbol. Vi er på vej ud af dyreriget og på vej ind i det rigtige menneskerige. Så vi står med et ben i hver lejr. Vi har det dyriske i os, det ved vi godt, vi har talt om det i de her foredrag de sidste par dage. At vi har det dyriske med vreden og hissigheden og alt det der. Og aggressionen, som også dyret er helt, det er helt nødvendigt for dyret at have det. Hvad skal det ikke overleve? Især rovdyret. Men også for os mennesker begynder det at blive et stort problem, at vi er vrede, hissige, irriteret og får indignation og hellig vrede, og jeg skal komme efter dig. Alle de ting der. Det begynder at blive et problem for os. Vi kan ikke tåle det. Vi talte også om det i går i nogle foredrag af Helbæk blandt andet med tanken. Hvis vi har de der vrede tanker, så går det simpelthen ind i vores blod, og vi bliver simpelthen syge af det. Det er jo kun et spørgsmål om tid. Så han skriver her, Martinus, vi er alle under udvikling fra dyr til menneske. Vi er alle ufærdige væsener under udvikling til det fuldkomne menneske i Guds billede. Det vil sige, at vi bliver færdigskabt på et tidspunkt. I øjeblikket er vi på det sure stadie. Ligesom æblet er pivsurt, inden det er moden, så er vi lige på det pivsure stadie med i øjeblikket. Og vi er på vej mod at blive helt modne og spiselige. Ikke? Vi er alle på vej fra dyreriget til det rigtige menneskerige. Freden kan, og så skriver han en videre, freden kan kun skabes ved det ufærdige menneske, færdigskabes eller færdigudvikling. Freden kan kun skabes ved det ufærdige menneskes færdigskabelse eller færdigudvikling. Så vi er altså under udvikling alle sammen, og nogle gange kan vi jo så, at det betyder ikke, at vi skal have dårlig selvværd eller dårlig selvtillid, men vi er bare under udvikling. Vi skal egentlig erkende, det er jo det, åndsvidenskaben gør, den for os, hvis vi læser den rigtigt og dybt nok, så får den os til at erkende, hvilken udviklingstrin vi står på. At vi ikke undervurderer os selv, vi har ikke overvurderet os selv. Vi har nogle sider, hvor vi har nogle stærke sider, vi har nogle svage sider. Og så handler det jo selvfølgelig om det her liv, vi nu har, det her jordiske liv, vi har her, og bruge de stærke sider. Og så man ikke bruger en masse krudt på at udvikle de ting, man ikke er ret dygtig til. Det er der mange mennesker, der kommer, men det vil man lære med fremtiden. Der vil man finde ud af, at mennesker kommer på det rette hylde ret hurtigt, allerede fra barndommen. Næste kærligheden er et udviklingsspørgsmål, siger Martinus. Vil man ind i freden, hvor man går ud af krigen? Det er ret simple ting. Men det er selvfølgelig altid lettere sagt end gjort. Fredsgruppens vækst og krigsgruppens ophør, det er der i overskriften på et af kapitlerne. Næste kærligheden er et udviklingsspørgsmål. Og det næste kærlighed, det hedder jo alkærlighedens videnskab, det her. Åndsvidenskaben er alkærlighedens videnskab. Videnskaben om alkærlighed. Altså vi har kærlighed til alle levende væsener. Dyr, mennesker. Og det kan være hammersvært, og heroppe i klinten har vi jo en rigtig god prøve på det. Fordi også hernede i idealistteltet, vi går op til, hvad var det vi kaldte det andet? Romantikercentret. Og så skal vi jo blandes. Og så skal vi jo, især også idealister, vi skal øve os i, også idealister, tale med pragmatikerne, uden indignation og uden, men med kærlighed. Det er en kæmpe øvelse, en kæmpe dygtig øvelse, at vi kan komme til at gøre det der, som Ingeborg har talt om. Vi har idealisterne, og det er den lille tue, som der står i bisættelse nummer 119-121, den lille tue. Og jeg vil ikke sige, hvad den gør, den lille tue, men det kan I selv gå ind og læse efter. Vil du sige noget? Jamen jeg tænker bare, at det så for tidligt, vi skal til afnøg, når vi så ikke bliver konfronteret med her? Jamen så kan vi jo lave en ekstra lejr heroppe, hvis det er nødvendigt. Jo. Det ved jeg jo ikke. Vi må se, hvad fremtiden bringer. Jamen det kan man jo tænke. Mm. Vi kan tage en uge heroppe også. Vi kan tage en uge her. Nå, for at lave den der blanding jo. Det er jo sundt for os alle sammen. Ja. Og jeg vil især fremhæve Jes Bang der fra Hamburg, som er rigtig god til på den der lidt bohemmåde, bare gå hen og sætte sig ved alle bordere og snakke med alle. Fordi det er ikke os alle, der kan håndtere den der. Hvordan mødes vi nu med de mennesker? Vi læser alle sammen, alle dem deroppe og alle os her. Vi læser præcis det samme. Og vi forstår det bare på to forskellige måder. På den idealistiske måde og den pragmatiske måde. Jeg prøvede selv personligt at gå hen og tale med 2-3 stykker af dem, som er mine gamle bonkammerater fra Tyskland og hvad det nu var. Og det, som jeg har siddet i gruppe sammen med Ingemar for 20 år siden, eller mere. Så 25 år siden. De kan jo stadigvæk lide mig, de har jo ikke gjort dem noget. Og så kan jeg godt se, at vi hilser jo alle sammen lidt på hinanden og finder ud af, hvordan
alle dem, der førte retssager og idømte og spøder, de hilser jo også, sådan som de nu hilser, jeg hilser jo også. Men det er svært, også selv for mig, er det svært at gå hen og sige noget. Fordi hvad skal vi tale om, fordi vi samtalen slutter lige så, man sætter sig ned, og de flytter tallerkenerne. Altså det kan jo, det er jo ude fra sidste år, ikke? Altså, men det er imod det, du gør, og mange af jer andre gør. I går rundt og sætter jer, og det smager svært. Det smager svært, men der kommer ordensvidenskaben virkelig på sin prøve. Kan man skabe fred, og kan man skabe ro, uden at tabe besindelsen? Men jeg synes, analysen i formiddags der, med idealisterne og pragmatikerne. Okay. Hvad er klokken, synes du, Jes? Jamen, jeg synes, for mig er den til 11, 12, 13 stykker. Jeg er pragmatiker, men jeg vil godt vide præcis, hvad klokken er. Det er kvart over 11. Altså, det er jo med at være pragmatiker eller ikke være pragmatiker. Okay. Så siger Martinus videre, hvorfor menneskeheden opruster og skaber krig, og hvorfor den ikke kan bebrejdes dette. Vi kan ikke bebrejde alle de der statsledere, når vi sidder og bliver hissige på dem, ser vi i fjernsynet, alt det, vi bliver hissige på og gale på og irriteret på. Vi bliver kun irriteret på det, hvis vi har det inde i os selv. Mm. Fordi det er ren projektion. Og det er fordi, vi er under udvikling, og så kan vi selvfølgelig lade være med at bære brænde til bålet, men vi kan bære vand til bålet i stedet for. Det er jo det, vi kan gøre. Næstekærligheden er et udviklingsspørgsmål, siger han. Og så i mindretalsgruppen, som vi er helt klart en del af, i mindretalsgruppens mentalitet og væremåde, ser vi den begyndende verdensfred. Den begyndende verdensfred. Og som Ingemar sagde i morges, man kan jo bare lade være med at melde sig til militæret. Det kan vi, den luksus har vi her i vores del af verden, men det er der mange lande, hvor man ikke kan, gøre. Altså, jeg kender et par ukrainere, jeg havde nogle ansat nede i Spanien, og de skyndte sig lige så, at den der aggressionskrig kom og overfaldet på Ukraine, så skred de med det samme. Nu arbejder en af frisører i København, og den anden en af monterer airconditionanlæg i Madrid. For de skyndte sig, de var lige i den alder, hvor de blev hyret til den der kødhakmaskine dernede i Donbass, hvor de bare skal dø i 100.000 vis af gangen. Der er 300.000, der er døde i forløbet af russerne, og jeg ved ikke, hvor mange ukrainer, der er døde. Det er jo ganske voldsomt, det der sker. Det er ganske voldsomt. Okay. Så siger Martinus videre, menneskeheden er at inddele i to kategorier. Den ene med en fremragende udviklet, og den anden med en meget minimal udviklet næstekærlighed. Og det skal vi jo vide, når vi går rundt blandt mennesker. Og det er jo ligesom at gå i en zoologisk have. Altså, der er jo nogen, man ikke skal gå ind til. Tigerne og løven og dem der, de er jo ikke særlige. Og så er der selvfølgelig nogle dejlige dyr, du kan klø i nakken og sådan noget. Sådan er menneskerne jo også. Vi er meget forskellige, og man skal passe på, når man går rundt. Man skal ikke fordømme folk, man må godt bedømme folk. Bedømme, hvor står de henne? Er de farlige for mig, eller er de kærlige ved mig? Vil de mig godt, eller hvad vil de? Så har vi det her evighedslæme symbol, og det fortæller jo kort sagt, at alt hvad vi sender ud, det her det er vores jeg, det er vores skabeevne, og det er det skabte. Det er de her skæbnebuer, der går rundt i sådan nogle små nogen, nogle lidt større og nogle kæmpe store nogen. De små, de kan jo komme lynhurtigt tilbage. Vi kan få konsekvenserne af vores handlinger lige på sekundet. Og det kan også være, at det kommer i løbet af livet, eller i næste liv osv. Alt hvad vi sender, altså livet er meget enkelt i virkeligheden. Alt hvad du sender ud, får du retur. Men vi har svært ved at forstå og håndtere det. Hvad vi sender ud, får vi retur. Og nogle gange kan vi slet ikke forstå, at vi skal udsættes for det, vi bliver udsat for. Men det, vi må jo tage vores skæbne, som den nu er. Martinus siger her, lidelsesepoken og næstekærligheden, det er et overskrift, beskyttelse imod vores næstes vrede eller bitterhed imod os, skal ikke være med straf, vrede eller krig. Og det er jo det, vi hurtigt kan blive grebet af, det der med hellig vrede, og nu er det nok, og nu skal de have med den grove fil og alt det der. Men det skal vi bare passe på. Vi skal passe på. Vi skal selvfølgelig ikke, det er jo selvfølgelig, med, at vi skal blive nødt til at træde karakter i nogle bestemte situationer. Det har jeg selv måtte gøre i mit liv, og jeg, det har været med alle mulige ting, skolesystemet, alt muligt. Mobberi i skolerne, og jeg ved ikke, hvem er der. Og jeg har i hvert fald, personligt har jeg været den, jeg har ikke kunne stå passivt og bare kigge til. Det er mig totalt imod. Men man skal passe på, ikke man overreagerer. Altså det der med at overreagere, det er jo der, man så taber du jo. Den, der bliver først vred, taber jo. Altså det er jo den, der først... Altså det er jo simpelthen en kunst. Og stå ved sig selv, uden at tabe besindelsen. Og det er mega svært. Det er også derfor, når vi går op og spiser mad med pragmatikeren, så skal vi ikke tabe ud. Så skal vi bare være selv. Og vi behøver ikke engang snakke om tingene. Bare vores tilstedeværelse er rigeligt. Ikke selv. Fordi at vi skal kunne tåle hinanden alle sammen.
Og de skal kunne tåle også, og vi skal kunne tåle dem. Lidelsespunkt, den har vi tabt. Den der. Det kommer den næste af Martinus. Det er menneskets fejlagtige væremåde imod deres næste, der bevirker, at dommedagen eksisterer. Vi er jo i den her dommedagsperiode, som Martinus siger, starter cirka ved 1. verdenskrig i 1914 og kører et par hundrede år ud i tiden, så vidt jeg har forstået. Der kommer til at køre de her store krige, der har været to, og der kommer tre mere, eller måske kun to. I hvert fald to, men måske tre. Han siger det sådan lidt. To-tre stykker. Vi ved ikke rigtigt. Og den tredje kommer i Afrika og Arabien og Afrika, siger han. Så det er jo dernede, der er gang i gryden, ikke? Og det er der, men det, en verdenskrig er jo ikke noget, der kun er nogle få lande. Den første verdenskrig var i 178 lande på én gang. Og det er ret. Man troede bare, det var Tyskland, Frankrig og Rusland. Nej, det var det ikke. Det var 178 lande, var inddraget. Hele jordkloden var inddraget. Når man har en krig, så er det ikke sådan noget, der bare er lokalt. Det er ikke en lokal krig, vi taler om. Det er meget omsagribende. Uden menneskenes indbyrdes gensidige tilgivelse, det vi taler om, han siger jo, at tilgivelsen er vejen til kosmisk bevidsthed. Og vi kan jo tit tænke, at jeg har været healingsmassør i rigtig mange år, jeg sidder og taler med folk, og så har jeg altid talt om bøn og tilgivelse. Jeg har altid talt om, hvor går livet ondt. Hvor er det ondt i kroppen, hvor er det ondt i sjælen og sjælen. Og mange af dem er jo mega sure over deres mand eller kone eller børn eller far eller mor eller deres dumme skolelærer eller altså alt muligt, der generer dem. Det er jo meget normalt, og så jeg har altid gået ind med det samme og gå ind og så laver vi nogle tilgivelsesøvelser. Nogle de blev så vrede på mig, så jeg blev nødt til at springe over på den anden side af disk af Brixen, fordi jeg vil ikke høre mere om de tilgivelsesvis. Altså det er jo, folk reagerer meget forskelligt på det der. Altså nogen, de kan godt forstå, at det er nødvendigt, og alle dem, der går ind i tilgivelsesøvelser, jeg brugte så nogle for Louise Hayes bøger. Martinus, jeg vidste jo godt, at Martinus sagde det, men jeg havde nogle helt praktiske øvelser, at sætte mine øjne og holde mine hænder og se på dem, og jeg er din far, og det der. Og så er det meget svært, og de alle sammen, når de tilgiver, så kommer de videre. Næste gang, de møder mig 3 uger efter, 4 uger efter, så er de kommet videre. Alle sammen er kommet videre. Og så er jo også det der, som Martinus gjorde, det der med bønden. Jeg har altid sagt, bruger du bønden? For det sagde Bort Martinus jo også af folk, og det siger de altid nej, det er jeg ikke forstand på, det gider jeg ikke, og det forstår jeg ikke, og jeg tror ikke på det. Så siger man sig bare brug det, og det har altid hjulpet, og det giver altid kolossale virkninger. Og så nu er jeg selvfølgelig kommet lidt videre, og så tænker jeg på også det der med tankerne. Tankerne er jo meget vigtigt for at få fred, den indre fred. Det vi tænker, det føler vi. Altså vi kommer simpelthen til at føle det, og vi hører nødt til at mærke på, hvad er det vi tænker. Og så er det en, der sagde til mig sidste dag, kan vi være sikre på, om vi tænker rigtigt eller tænker forkert? Det var sgu et godt spørgsmål. Fordi hvis vi tænker forkert, altså tanker er noget, der kommer til os, de der 50-100.000, som helvede taler om hver dag, og de vælter vi ind over, så er i vores arver. Det er små levende væser, 10 spiralkreds løber under os. Det er levende væser, 10 spiralkreds løber også under os. Det er tankerne, det er små. Men de er så små, det er jo stof i virkeligheden. Tankestof. Og dem tiltrækker vi i arverne, og de der kloge healere og shamaner og alle dem der, de siger, hvis vi er helt sand, så er vores sandhedslag, det er det inderste lag, vi har til kroppen, det er helt tæt. Der er ingen huller i det. Hvis vi lyver, snyder og bedrager, så er der huller alle vejen, så kan vi ske alt muligt med os. Så er vi totalt udsat, så har vi ingen rustning på mere. Så jo mere sande vi er, jo sundere er det for os selv. Altså simpelthen. Så. Men også sande for sig selv. Sande for sig selv, lige så vel, som Connie siger. Det er, vi skal være altså, sande over for de andre. Sande vidensbyrd. Men også sande over for os selv. Vi kan jo sagtens være usande over for os selv. Vi gør falsk høflighed eller falsk et eller andet. Vi kan gøre mange falske ting. Og vi ikke rigtig har os selv med i det. Men det må vi også prøve at indse. Jo. Det er også en form for at være usande. Det er en meget alvorlig. Altså, men det kan måske tage livet langt at forstå, at vi har været... Jeg levede på en løgn, eller det er på at leve på noget falsk grundlag, eller... Men det kommer også vende over og sige, ja, nu ser jeg anderledes på det. Altså nu, man har et standpunkt, som man tager et nyt, var der en svensk statsminister, der sagde engang. Altså politikerne, de kan jo hurtigt få et nyt standpunkt. Altså, men det kan også, man kan også skifte standpunkt så tit, så man ikke har noget standpunkt. Altså det er jo hele tiden en balance. Okay. Uden menneskenes indbyrdes gensidige tilgivelse af hverandres ufærdige sider vil en absolut eller virkelig fred i verden være en umulighed. Det er jo en kæmpe opgave, som man skal kunne tilgive de der, som vi... Der er mange, der siger, det har jeg oplevet, når jeg lavede samtaler med folk, han eller hun fortjener ikke at blive tilgivet. Fortjener ikke at blive tilgivet. Det var tit noget, jeg hørte.
Og så tænker jeg, så må jeg jo sige til dem, at du befrier jo dig selv. Du, når du har et bånd, et negativt bånd til en, det er ligesom navlestrengen, der hænger sammen med en anden navlestreng i virkeligheden. Hvis ikke du har brudt den der, klippet den over, det er først, det er, når du tilgiver, så klipper du den der den negative binding over, og så bliver du fri. Og du befrier i virkeligheden dig selv. Og det er jo det, der det er, at man tror nu, at ham eller hende kan vi ikke tilgive. De siger, at det er utilgiveligt, faktisk. Det er utilgiveligt. Martinus siger stadig i bøgerne, at der er ingenting, der er utilgiveligt, med undtagelse af forbrydelse mod Helligånden. Jeg ved ikke, hvordan det skal forstås, men han siger det faktisk i den intellektualiserede kristendom. Altså, man handler direkte mod de her højere anvisninger. Det er selvfølgelig, at man handler mod bedre vidende, eller... Jeg ved, det må en anden nok forklare i et andet foredrag. Men det siger han faktisk. Men man skal selvfølgelig tilgive alt. Menneskeheden, der sagde jeg før, det var det med æblet, eller kirsebær, det sure kirsebær, det sure æble, eller rips, eller hvad det er. Man spiser det først, når det er moden, for ellers er det pivsure. Vi er i det pivsure stadig mange af os, og det skal vi bare lige huske på. Hvorfor menneske bliver materialist, taler Martinus om, eller gudløs? Gudløs. Mere eller, og så mere eller mindre materialistiske eller gudløse mennesker reagerer i verden. Det påstår han. Og nu kan vi jo sidde og tænke, okay, men vi har jo masser ude. Iran, de har jo de der muftier, eller de der med de sorte. De er jo åbenbart religiøse, men er de virkelig religiøse? Og alle dem der står og sværger til Gud ved hver en samtale, tror de egentlig på Gud? Eller er det bare noget, de siger, fordi det er ritualer og ceremonier, og noget, vi bare siger for at pynte os lidt med lånte fjer? Er det rigtigt, eller er det ikke rigtigt? Men så er der selvfølgelig også nogen. Selv Putin går jo i kirken nu. Jo. Altså, han går også i kirke, ikke? Og han er... Og de har jo også de her store herrefører, de har jo præster til at velsigne de her helvedesvåben, så de kan rigtig sejre og slå fjenden, ikke? Og vi har mange feltpræster jo, og feltimammer, man har jo alle mulige. Jeg så lige i Paris i går, på grund af, man havde sådan en hel masse stillet op på række, fordi nu skulle religionen skulle forene folk. Og så var der en feltpræst, der var en imam, han var feltpræst. Og der er også kristne feltpræster. Men feltpræster, det er jo nogen, der skal opmuntre til soldaterne til. De skal måske trøste dem, og så blive lidt bedre til at gøre deres arbejde. Ikke? Måske. Og det er jo, vi ved godt, hvad de laver, ikke? Mere eller mindre materialistiske eller gudløse mennesker reagerer i verden. Når gudløshed og materialisme behersker menneskeheden, og det er jo selvfølgelig fordi, Martinus siger afsted, at alle stater, der ikke har det guddommelige inde over sig, de går under. Og det længst levende rige på jorden, eller det længst levende, det var Christian Malmfond, der fortalte mig det, det var det egyptiske, der havde man haft et dynasti over 3.000 år i træk. Og de var jo, de havde jo connection til Gud der, Farao havde jo, de var jo inde højt indvirrede væsener, og de overlevede sådan ingen, de gik ikke under, før det krakkelede til sidst selvfølgelig, af en eller anden årsag. Og så har vi det med religionerne. Hvorfor har religionerne ikke skabt fred? De taler jo alle sammen om fred og fordragelighed, men de skaber ikke fred. De har nok, hvis ikke uden religionerne, var nok gået endnu værre. Vi har jo, når jeg har set alle de der Valhalla-film der med vikingerne, de var meget voldsomme at se de første 3-4 stykker, men så blev man efterhånden klar over at tvinge deres foretrukne våben, det var stedsøgten, som måtte flække banden på naboen. Og det var bare de danskerne og svenskerne rigtig gode til at nå med. Så de slog jo løs med den der... Man slog jo alle dem ihjel, der var, man havde imod sig, man dræbte dem jo. Og det var jo deres religion, vikingerne her, op nordpå. Og vi hærgede jo verden helt ned fra Gibraltar over til Afghanistan og helt over til Vinland. Og vi var over alle vejen. Men religionerne, så gik man jo over til kristendommen med den hårde hud og alt det. De vikingerne blev kristne. Og så gik man, og så til sidst, her i de tider, vi nu lever i, så bliver kirkerne tomme, ikke? De sidste, man begynder allerede, jeg kan se, Georg Brandes eller hvad, 1913 var der allerede problemer. Det er ikke noget, der bare er sket de sidste 20 år. Det har været i 100 år, her i vores del af verden, er de jo helt tomme. De er meget tomme, men vi kommer der til, hyggen er der jul, vi kommer til jul og bryllupper, begravelser og brando. Vi er smadret hyggeligt. Vi er kulturelt kristne. Og Martinus siger, at mange siger, at kristendommen lander jeg går under. Og nej, det passer slet ikke, siger han. Den lever i bedste velgående. Kristendommen lever i bedste velgående. Den er gået i med hele samfundet. Vi er jo blevet ret tamme og fredelige med tiden. I forhold til, hvad vi var, hvis vi ser på for 1000 år siden, hvor vi var vikinger. Det var ganske voldsomt, at vi kunne finde på at gøre ved hinanden dengang.
Og vi gjorde det med stor ære og hæder. Det var helt vildt. Man lavede noget af blodånden. Man trak lungerne ud af ryggen på bolden, mens de var levende. Og de måtte ikke blinke med øjet, for så kom det ikke i Valhalla. De skulle udstå det jo. Det var ret alvorligt. Man bandt en mand op sådan her til højre venstre, og så parterede man ham bagfra. Det var en af straffene. Man var jo ret så voldsom. Eller man offrede jo også de smukke. Man tog ud til, nu du er svensker der, man tog til Uppsala, hver niende år. Hver niende år, det var deres Rom. Man tog til Uppsala, det var vikingernes Rom. Der tog man derop, og så offrede man ni geder, ni heste, ni køer og ni mennesker, ni kvinder og ni mænd. Og de lagde sig frivilligt ned, og så skar man halsen over på dem. Og op i Uppsala. Så der tog man op fra Norge, Danmark og Sverige og mødtes og festede og drak mød og havde det godt, og så offrede man sådan, så guderne var velvillige, så vi kunne vinde flere krige og erobre flere områder, og vi havde fred med naboen og alt det der. Og man troede på, at hvis ikke man offrede, så gik det galt. Så det, man havde en offerkultur, man har den lidt tilbage i kristendommen stadigvæk med det med nadveren. Det er Jesus lige, men man spiser et stykke eller andet. Så vi har den lidt tilbage, og vi har også det, man skal. Men Martinus, han bruger ordet ofre på en helt anden måde, for han taler jo om, at det den største næste, men det man skal, det største man kan gøre, det han bruger simpelthen ordet, det bliver, jeg har hørt nogle grupper, jeg kan huske sådan med Ingemeier, det gav et mislyd i nogens øre, men ikke i mit øre. Det handler om at ofre sig selv for sin næste, ofre sig selv for sin næste, altså man skal hjælpe sin næste, man skal tjene sin næste. Det er sådan, siger Martinus du. Og der er mange, der prøver lige at dreje lidt oven på ordene. Det kan vi ikke lide, fordi det er ikke så behageligt. Man kan heller ikke lide det ord, der hedder medlidenhedsevne. Men det er trods alt det, han bruger. Fordi du er medlidende med den anden. Du forstår den anden. Så er der nogen, der kalder det empati og sådan noget. Men det er en fortønding af ordet. Det er ikke det ord, der bliver sagt. Okay. Så siger han her. Menneskenes sindelag og væremåde udgør den virkelige verdensfred. Det er sindelaget. Det er sindelaget og væremåden. Altså det der sindelag, man har, altså den der tankeklima, man har, det er det, der egentlig betyder noget. Han var ondsindet, han var gudsindet, siger man også. Ikke? Man bruger jo sind på den måde. Ikke? Og væremåden, Martinus siger, at det med væremåden er det absolut vigtigste inden for åndsvidenskaben, fordi hvis vi kan det hele uden ad, du har hørt hundredvis af foredrag, og du har læst bøgerne 10 gange, og hvis ikke du forstår noget af det, så er det værdiløst, siger han. Det er væremåden. Det er den, du vil måle på. Det er væremåden. Og der kan være kommet, det siger vi til ude i Brøndby, hvis der kommer nogen ind i lokalet. Det kan være, at der er nogen, der er meget mere næstekærlige end alle os 14, der sidder i lokalet. Fordi de kan komme lige ind ad døren, og de aldrig har åbnet livets bog eller noget som helst. Og de kan være meget mere kærlige end os. Han har oplevet nogle gange nogle meget kærlige mennesker. Og de har ikke en fis forstand på åndsvidenskaben, men de praktiserer den mærkværdigvis nok i deres væremåde. Det er ret interessant at se. Og det taler Martinus jo om. Det er denne fredens eller kærlighedens lyse tilstand, der er Guds mål med menneskets omskabelse eller forvandling fra dyr til menneske. Og så kommer jeg ind på det med reinkarnationen. Vi skal lige huske, når vi taler åndsvidenskab, og det er jo meget vigtigt at forstå, for de fleste vil jo tro, det handler bare om at snyde på drag. Vi har et liv, ikke? Altså den gængse videnskabelige opfattelse, det er verden, den blev skabt ved brag for mange år siden, og det, Big Bang, og det er simpelthen, det er no-go, det passer ikke. Det er simpelthen ikke, der er ingen begyndelse på noget som helst. Alt er jo evigt. Og man tror jo også på, at alt er tilfældighed. Den store videnskabelige pseudosandhed, det er jo, at alt er tilfældigt. Det kom bare sig selv. Og det er dog mærkeligt, at det bliver forår hver år, det bliver vinter, og det der kredsløb, det kører fuldstændig som et urværk. Det er umærkeligt, at naturen er så perfekt, og det er bare tilfældigt. Det er helt, helt utroligt. Jeg kan huske, min gymnasielærer, han stod og fortalte mig en gang, jeg beundrer ham meget, men det var i dansklærer. Han stod og fortalte mig i gymnasiet, at hvis man satte en abekat, altså verdenslitteraturen kunne beskrive, man kunne bare sætte en abekat til at skrive på en skrivemaskine, og så ville det komme så meget ud, så til sidst var verdenslitteraturen skrevet. Men der skulle skrives rigtig mange millioner sider. Jamen, til sidst ville den jo komme ud på en eller anden måde. Jeg ved ikke, hvem der skulle tælle siderne op eller sådan, men det troede man på. Det troede man i min lærer, der stod og underviste mig i gymnasiet, troede på sådan noget mærkeligt noget. Det ville komme til sidst. Alt ville være tilfældighed, og det ville bare ske til sidst. Så ville det komme. Livets bog ville sikkert blive skrevet til sidst. Bare der var en appkat, der sad og trykkede på den, så ville det komme ud til sidst. Det stod, at han sagde, at han var en meget intelligent mand. Men det der med reinkarnationen, det vil jeg bare lige sige. Reinkarnationen, og det ved vi godt alle os, der sidder her, at vi reinkarnerer. Og det er jo selvfølgelig her, det er jo ikke noget, der er comme il faut.
her i vores del af verden. Men hvis du er inder, så ved du det godt. Og mange indere forlader jo også reinkarnationstanken. Der er ham der Manuel Sareen, som var vores kirkeminister, han var kommet fra Indien. Jeg stillede ham et spørgsmål inde i Fakultetscenteret. Hvorfor han var nu, han er forladt hinduismen. Og det var fordi, at han virker ret nu human, og jeg spurgte ham, hvorfor har du forladt hinduismen? Jamen det har han gjort, fordi han forlod, da han forlod Indien og flyttede herop, hans far og mor, de gjorde det, at de fortalte ham, hvis ikke han opførte sig ordentligt, så kunne han befølge som en krokodille eller en giraf eller sådan noget. Og det, så synes han, det var noget værre, fordi det spiste det med reinkarnation. Og så forlod han det. Men det er jo fordi, den østlige reinkarnation er noget vås, og det er fordi, man ikke forstår, den er ulogisk. Fordi man ikke forstår Bhagavad Gita, hvor der står, hvis du handler imod livslovene, så bliver du dyrisk. Det er noget helt andet, hvis man går dybt ned i de der indiske regler. Og da Martinus kom derud og fortalte alt med åndsvidenskaben, så ville de jo bygge en ashram til ham, du kan bare blive her. Fordi du har jo fornyet som den første dharmaen, livsfortællingen, ikke karmaen, men dharmaen med det. Dharmaen, der har fornyet livsfortællingen, og det vidste de jo godt, de ventede på den der Maitreya, eller hvem der skal komme og fortælle den sidste store forklaring. Men det havde han selvfølgelig ikke tid til, at faktisk skulle hjem og lave det, han skulle lave. Så, og vi ved jo godt, her med verdensgrænseløsningsprincippet, at alle religionerne vokser sammen. Det er ikke tre religioner, det er utallige religioner, verdensreligioner, store og små. De vokser sammen til et stort, her er det den orange del dernede. Okay, den orange del dernede. Hvad hedder det? Det er der, hvor man laver menneskeoffringer, som jeg talte om før med Uppsala, svenskerne. Og så druiderne over i England. Druiderne, de offrede jo også mennesker der i Wales og der. De gjorde det over hele, de gjorde Mayaerne også, de gjorde Egypterne også, de gjorde det over hele verden. De gjorde også her i Danmark. Vi har Gravballemanden, danskerne gjorde det også. Gravballemanden, han havde sandsynligvis offret, ikke? Og Ægbedpigen måske også. Man offrede jo, fordi det var sådan, man gjorde. Det er dernede, ved det mørke, det er mørkt. Det er den mørke måde, så kommer vi op til de her mere humane verdensreligioner, islam, kristendom og buddhismen og hinduismen og mange andre. Som, hvor vi begynder at få, det er en fortønning, det er jo stadigvæk ikke den rene lære, nogen af dem, endnu. Og det er ikke det, Martinus kalder den sande kristendom, eller Jesus-kristendommen. Det siger han jo i Livets Bog 7. Det er åndsvidenskaben. Han kalder det Jesus-kristendommen. Det er godt, det vi optager. Og så den sande kristendom, hvor at nogle af pragmatikerne siger, det er ikke noget med kristendom at gøre, det er bare en parentes. I kristendommen. Men Martinus siger selv, nu lytter vi lige til Martinus, så skriver han, da han da han resumerer alt, hvad vi har læst i Livets Bog, så vil jeg lige sige, vi er vidne til Jesus kristendommen, og vi er vidne til den sande kristendom. Det er også videnskabeligt. Han siger det selv, og jeg tager faktisk hans ord for gode varer. Jeg er idealist. Og, men det vil sige, at det hele vokser sammen til en stor åndelig videnskab. Det er det hvide heroppe i toppen, hvor det hele bliver en stor åndelig videnskab. Og han siger, at uanset, man ved godt, at 2 og 2 det er 4. Det er alment anerkendt i verden, at 2 og 2 er 4. Det er ikke 4,5 eller 4,2 eller 4,1. Det er 2 og 2 det er 4. Og det er sådan med åndsvidenskab, med de åndelige principper, som der er hundredvis af. Reinkarnationsprincippet, karmaloven osv., der er ved af. Ejner har lavet en liste på dem. Der er hundredvis af lovmæssigheder i åndsvidenskaben. Det kører som et urværk, og der er det simpelthen sådan, at alle de her ting, det går op i en højere enhed. Og det, hvad var det, jeg vil sige med det? Jeg slap lige tråden, men det jeg vil sige med det, det er, at åndsvidenskaben, den vil vi på et tidspunkt, når vi kommer herop, så kommer vi, den kommer. Alle vil forstå den, hinduisterne, muhammedanerne og de kristne. Alle vil forstå, at 2 og 2 og 4 åndeligt set også. Alle vil vokse ud af det, og de vil forstå det. Det vil blive helt almindelig viden. Og han siger, nu skal vi jo dernede til Avnø. Og der er fuldt med japanere. Vi har lige sendt 10 bøger derned, eller de er på vej derned, på japansk. Jeg havde først sat dem ned på kinesisk, og sagde, hvor det er jo en fornærmelse, det er kinesisk. Jeg kunne ikke se forskel på kinesisk og japansk, så jeg skulle bare tage dem væk. Så japanerne, de har fået japanske bøger. De får japanske bøger hjemme om livets tid eller sådan noget. Fordi jeg kan ikke se forskel på de der bogstaver derude. Men japanerne, de føler sig jo. Og Martinus siger jo det om de her kære japanere, som elsker danske højskoler, private danske højskoler. Og de valgfarter har gjort det overvis hernede, fordi det er jo japanere. Det er jo en meget højt udviklet nation, som har været igennem ufattelige lidelseserfaringer. Og der var de også højt udviklet. Og
og de ved det også godt selv. Og, han siger jo, at japanerne vil være det første land i verden, hvor man underviser i skolen, småbørn eller børn, i åndsvidenskab. Det første land i verden, ikke Danmark. En profet er jo ikke så velkendt, godkendt eller vældig i sit fødeland. Så det er jo ikke i Danmark selvfølgelig. Selvfølgelig skal vi over til Japan og undervise det først. Så nu sætter vi nogle japanske bøger ned til Agnø, så japanerne kan se, om den ideelle føde. Den eneste bog, der er lavet på japansk. Den eneste. Det er det bedste til fødevarer. En gang til. Japanerne er nogle af de bedste til at lave fødevarer. Ja, de er gode til fødevarer. Ja. Lige præcis. Agnø, der har vi også rigtig gode fødevarer. Makrobiotisk mad. Rigtig godt. Og så har vi det der, krigen. Hvorfor har vi krig og ufred og alt det der? Det har vi på grund af intolerancen, og vi har den jo inde i os selv. Det er nogle to grupper, der står over for hinanden. Idealisterne og pragmatikerne for eksempel, eller højre eller venstre, eller hvad det nu er. Når de står over for hinanden, så bliver der, så kan der blive skærmysler, men så er det, vi skal prøve at komme udenom den der. Og det, der har vi Jes Bang der fra Hamburg. Han er rigtig god til at sådan på bohemvis sige nogle sandheder, uden og på en meget mild, det er som at stryge en kat hen over ryggen. Så det er, men vi skal gøre det på den der blide måde, så kan man godt sige tingene jo. Uden hissighed og vrede, det lærte du jo dengang i Danmark. Ja. Man skal ikke være vred og hissig. Så man skal bare gøre det på den blide måde, så kan man sige næsten hvad som helst. Hvor er mennesket nu? Det kan vi godt lide at vide. Hvor er det nu? Vi er der. Så vi er her på bagsiden af... eller der, ikke? På bagsiden. Han kaldte det jo mørket og lyset, da han tegnede de her to symboler. Gennem indvielsens mørke, helvede eller Ragnarok. Ragnarok, det er jo vikingenavnet. De vidste jo godt, at Ragnarok kom, og det hele gik under. Det er jo en frygtelig, drabelig historie, de har, de der vikinger. Men han bruger jo det i vikingordet, altså helvede. I virkeligheden havde vikingerne det jo anderledes. Der havde man jo, at du kom jo i Valhalla, det var deres himmel. Og hvis du så er døde uden kamp, og blev gammel og døde, det hedder strådøden, bare døde af sig selv, så kom du i Helheim. Det var det værste sted, du kom. Det var en fugtig, kold, mørk kælder, hvor du kunne ligge og skamme dig. Så, så kom du i Helheim. Men nu er det hele vendt om, ikke? Nu, hvis du er god og sød og rar og næstekærlig, så kommer du i himlen. Og så kommer du ind i let ind i den åndelige verden, uden de store problemer. Og det hele er vendt på hovedet, siden vi på 1000 år er det hele vendt på hovedet. Og så er vi så nået så langt, at vi ikke tror på det mere. Ingen tror på det. Men så er åndsvidenskaben blevet sagt, der er alligevel noget om det, fordi der er en viden om de her tilstande. Det er faktisk en sandhed i det, at det kan betale sig at være et godt menneske. Martinus så siger jo sted, det med at være et godt menneske, de fleste vil jo tro, hvis man går ind og siger til en anden, at du skal være et godt menneske, så tror han jo ikke, det er rigtig kloge. For det handler jo lidt om at snyde og bedrage. Vi kan jo se det alle vegne. Det foregår overalt i samfundet. Snyde og bedrage, det er i højsædet mange gange, især hvis de er rigtig smarte. Ikke? Men det kan faktisk betale sig at være et godt menneske, for det er jo det med den gode karma kommer tilbage. Ikke? Hvad siger han så her i livets bog nummer 7 på side 2901 i de originale bøger? Disse mennesker, jeg læser lige op, disse mennesker kendes meget let på deres begyndende kærlige sindlag. Det er altså dem, der er kommet, har fået et ordentligt hug af skæbnen hen over livene, og så er de begyndt at lære det. Disse mennesker kendes meget let på deres begyndende kærlige sindlag. De er mere eller mindre vokset fra at dræbe. Nogle er endog så langt fremme, at de hellere selv vil lide, end at de vil, at andre skal lide. De kan ikke nænde at gøre andre mennesker fortræd, hverken mennesker eller dyr. Mange af disse levende væsener er blevet vegetarer, ikke for deres egen kropslige sundheds skyld, men simpelthen fordi de ikke kan nænde at dræbe dyr, at dyr skal dræbes. De kan heller ikke acceptere krig og ufred, eller hævn, straffetilstande og henrettelser. De kan naturligvis hverken være bødler eller skarpretter. Skarpretter, det var en, der spurgte mig om, hvad er det for noget. Det er sådan en, der tager en økse og hugger hovedet den anden. Det er skarpretter. Eller kører guillotinen, eller hvad det er. Det er en, der hugger hovedet af andre, ikke? Eller med en sabel. Det gør man meget i de sydlige lande stadigvæk. Men det er jo en, der er ansat af det offentlige. Ja, det er en, der er, ja, han er ansat. Det er ikke en, der gør det af egen drift eller hævn. Han er ansat som skarpretter. Han er statsansat, som regel. Jamen, det er rigtigt. Det er ikke en sådan en løsbord. Hvad? Han har jo taget jobbet. Ja, ja. Han har taget jobbet. Præcis. Fordi han er bedst til det og kan egne sig til det. Ja. Men det er rigtigt, han er offentlig ansat.
eller religiøst ansat, kan man jo også være. De kan naturligvis hverken være bødler eller skarpretter. Det er dem en glæde at hjælpe andre væsener, dyr og mennesker, der er i nød. Jeg kendte en menneske på et tidspunkt, og vedkommende kunne stoppe bilen, hvis der var en fugl, der havde brækket vingen, så tog hun simpelthen ud og samlede den op og kørte den dyrlæge med den. Men det, så kan man godt være det på den ene måde, men på den anden måde, så var vedkommende ikke så god ved sine børn. Men man kan godt have et sted. Jamen det er en mærkelig fænomen, men det er faktisk, man kan godt have et blødt punkt i stedet, hvor man tager sig virkelig af de der. Altså, man kan simpelthen ikke minde, at et dyr led. Det havde Hitler jo også. Nå, Hitler var jo også god ved dyrene, og han var vegetar og købte sig hele banden. Jo. De sad jo og spiste gulerødder. De irriterede jo nogle af de andre, de skulle have gulerødder hele tiden. Altså, det var jo simpelthen de. Og han var jo så glad for sin hund. Altså, man kan jo have det der med. Det er, man tror, at nogle mennesker, de er bare onde, fordi at så er det. Men de kan altså have simpelthen en kærlighed over for et dyr, eller et væsen. Og ja, det var det, jeg nævnte for sidste af min svigerfar. Han var en mand, der ikke sagde et ord eller noget som helst, og han var aldrig. Jeg har aldrig set ham fælde en tår, men de sagde, at den dag, hans kanariefugl, den døde. Så sad han og græd en hel dag. Så det er jo det der med fuldstændig. Det er en ømpunkt. Og jeg havde det selv, da min egen hund døde, altså jeg kunne have det på samme måde. Altså, men man har åbenbart et eller andet, hvor man kan aldrig helt vide, hvor er det, man har det bløde punkt. Altså det bløde punkt mener jeg ikke det dårlige punkt, altså man har det kærlige punkt. Godt, jeg læser lidt videre. Hvor nåede vi til? Vi nåede dertil. Disse mennesker er således mere eller mindre vokset over de sindelag. man må besinde sig, ikke? Besinde sig. På hvilket den gængse civilisation og kultur er baseret. De accepterer heller ikke de kirkelige fortolkninger om evigt fortabelse, om evigt helvede, om en vred Gud, der forbander, tugter, straffer, syndere. Syndere i situationen. Så det er den slags mennesker. Det er der, vi er på vej at udvikle os hen mod alle sammen. Og så ser vi igen det evige verdensbillede. Og det, vi ved jo godt, jeg gentager bare lige her, at vi er på vej ud af dyreriget og på vej ind i det rigtige menneskerige. Og der, som nogen siger, 3.000 år, så bliver man helt træt af at tænke på 3.000 år, men i virkeligheden, på hele menneskets udvikling, så er det den sidste sekund, viser ud af. Og i virkeligheden, så er Kristuspolitikken begynder allerede at fungere i en vis grad om 500 år, det vil sige om 2-3 liv. Og hvis alle, det hele det bryder sammen der, som jeg læste til at begynde med, i løbet af det her århundrede, stormagterne krakelerer, og krig bliver forbudt, det, som Ingemar sagde, det man godt forbyde det. Vi har også forbudt mor jo, men der sker stadigvæk mor. Men altså, det er forbudt at slå ihjel, ikke? Det har jeg med. Jeg tror allerede, at vi kan have forbudt, at vi slår ihjel, men vi fortsætter faktisk med det og gøre det, men det er jo ikke, vi skammer os lidt over det, vi er jo helt skjulte, hvis vi gør det, ikke? Altså, morderen kan jo ikke sige, jeg er morder, jeg har gjort noget godt. Altså, man praler jo ikke med det. Man skjuler forbrydelsen, hvis man har gjort det, ikke? Nå, okay, men vi er på vej, det går fremad. Så har vi, hvorfor går det fremad? Det gør det på grund af det her syndernes forladelse, som han kalder det. Det er jo gamle bibelske udtryk, syndernes forladelse, men forstået på en lidt ny måde. Vi ser herhenne, at flammen, det her det er fortiden, nutiden og fremtiden. Det er trappeformet, det vil sige, det er en udvikling, det går op og det går fremad, selvom vi nogle gange tænker, at det går nedad, og det bliver værre og værre. Men så går det hele tiden fremad. Det kan være rigtig svært at forstå nogle gange. Og så har vi en flamme, der bliver vokser og vokser og vokser og vokser og vokser, vokser og bliver større og større og større. Det er medlidenhedsevnen. Og det er fordi, vi har fået så mange hug. Han siger det her som en soldat. Vi ser på de orange buer. En soldat, der bliver skudt, han bliver selv skudt i samme liv. Det kan være 1. verdenskrig. Det kan også være, at han bliver skudt i 2. verdenskrig. Eller i 3. verdenskrig. Men herhenne, der bliver den neutraliseret, den der karma-bue. Den bliver neutraliseret, fordi nu kan han ikke nænde at slå ihjel mere. Så nu stopper han det. Der er flere forskellige. Altså, Martinus viser et foredrag, hvor han sidder en soldat, der har fået en stor medalje, og så sidder han og græder. Fordi han har slået så mange mennesker ihjel, så han får bondearer, eller hvad man kalder det. Han får dårlig samvittighed, fordi han ved godt, det skulle han ikke have gjort. Men det vil sige, at de her karmabuer, til sidst, når vi har gjort noget dårligt flere nok gange, så forstår vi, at det skal vi ikke gøre mere. Og så bliver det neutraliseret, så er skæbnen neutraliseret. Så bliver vi befriet for den. Og så vil jeg lige se, hvad han skriver her. Og så, om freden. Hvad skriver han her i den her artikel, der hedder 3 mennesketyper i skabelsen af Guds billede på jorden.
5. februar 1962. Kosmos. Nummer 1, 1997. Vejen til freden er således dette at tilgive sine fjender, og det er ikke, og er det ikke netop dette, der er vores mission at forklare i intellektualiseret form? Det er således ikke nok, at man elsker og tilgiver sine venner. Det vil jeg tale lidt om på fredag, om fjendekærlighed. Det er der nemlig ikke ret mange, der taler om inden for sagen, men jeg vil tale om fjendekærlighed. Hvordan elsker vi vores fjender? Jesus siger jo, at selv hedningene elsker jo deres venner. Det er der ikke noget stort i. Men at elske sine fjender, det er mega svært. Og det skal vi så lære og øve os i. Okay. Det er tilgivelsen og kærligheden til dem, der ikke kan lide os, der er vejen til freden. Eller også, for jeg vil lige tilføje, dem vi ikke selv kan lide. Og mange siger, der er nogen, jeg kan lide alle mennesker, og det tror jeg ikke på. Vi har alle sammen nogen, vi kan lide bedre end andre. Altså, det er jo grader, det er jo grader. Og så må vi øve os i at se ligesom det der med at lægge det på hylden, ikke? Og være sure på de andre. Det mennesker, der i hjertet kan gøre dette, vil snart begynde at opdage, at det har fred i sit eget bryst. Det er den indre fred, det er den her Anker Jørgensen, der kan så få ro, ikke? Så har vi fred i sit eget bryst, som hele verden hungrer og tørster efter. Det vil igennem sin begyndende intuition, det er den der med den sjette sans, ikke? Facetævnen, opleve denne guddommelige fred som Guds lysende ånd og kraft igennem det, selv befordrer verdensfreden videre og videre til fredshårende væsener. Gud stiller på dets vej. Således vil verdensfreden opstå i psyken hos et hvert menneske, der i hjertet kan tilgive sin næste. Der er absolut ingen anden vej. Hver gang de tilgiver deres næste, er det med til at frelse verden. Og så har vi det, så det går jo hurtigt igennem de her symboler. Det er der, hvor vi er nu, ikke? Alle nationerne har vi herinde, de peger i forskellige retninger, og regeringer har alle mulige. Nogle mener, vi skal have mere krig, og nogle mener, vi skal have mere fred. Og der er alle mulige, en tredjedel af jordens nationer er kommet ind på fredslinjen. Altså den vej, vi skal den vej, det er de gule. Og de to tredjedel af menneskets befolkning, siger Martinus, de ikke engang begynder at tænke tanken af tilgivelse, kunne være en teoretisk mulighed. Så ud af de 8-9 milliarder, vi er, så er to tredjedeler, har aldrig tænkt tanken. Det er ret voldsomt. Så der skal jo selvfølgelig føres nogle flere krige, før vi forstår det. Alle sammen, ikke? Før vi alle sammen forstår det. Og hvad skriver han så her? Og så fortæller han jo om det. Jeg vil lige sige, at befolkningen de vokser og vokser osv. I år 1800, der var 2 millioner mennesker i Danmark og 2 millioner i Egypten. I dag er der er vi 6 millioner i Danmark, ja. Og så er der 100 millioner i Egypten. Ja. Så de har lige formeret sig lidt mere. Og det, nu, det er fordi, det der med, at du har store befolkninger, så kan du jeg skal lige tage for tiden, tror jeg. Fordi jeg forstår, hvad siden man siger 12. Og det er også det hele. Jeg er gået over tid, jeg skynder mig lige igennem det. Et folk på 100 millioner mennesker har naturligvis lettere ved at blive en stormagt end et folk på 2 millioner. Vi har set denne tanke blive til favorit hos alle de andre folk, der også er faldet for begæret efter at blive verdensherre. Disse folk, diktatorer eller fører, har alle lavet propaganda og børnerigdom, og for derigennem at bane vej for skabelsen af mange soldater, vældige herrer og flåder. Og hvad vil resultatet? Blev det ikke for Moselovens eget folk, så at sige, permanent landflygtighed? Og er det ikke gået de andre verdensstormer endnu værre? Hvor er de henne i dag, disse diktatorer, der lovede deres folk verdensherredømme? Og vi skal så igennem alt det karma, og så får vi til, så ender det alt sammen godt derhenne. Og så vil jeg lige læse den her op, fordi smag lige på de ord, jeg læser op. Det er Martinus ord. Jeg synes, det er interessant, hvor han kan remse op. Prøv lige at lægge mærke til, hvad det er, vi skal lægge af. Denne fuldkomne eller udviklede væremåde rummer absolut ikke på noget som helst, på nogen som helst måde i sig selv det såkaldte onde, hvilket vil sige, så kommer han. Det er det, vi skal lægge fra os. Skinsyge, jalousi, misundelse, begærlighed, had eller hævnfølelse. Vrede, hissighed, egoisme eller selviskhed. Hovmod, løgnagtighed, uærlighed, tungsind, depressioner eller lignende. Denne væremåde er totalt udrenset for al ufuldkommenhed. Alt det der skal vi have renset ud. Hvor herre bevarer. Og så når vi derhen, ikke? Og så vil jeg ikke komme ind på den ideelle livsholdning.
Men det er simpelthen, når vi træner alt det der, så udfører vi den højeste form for yoga. Og yoga, det er ikke bare at stå på hovedet og lave skulderstand. Det er faktisk at tænke. For yoga betyder at forbinde sig til Gud. Altså det her yogierne, de rigtige... Yogananda er dem der, de forstår det. At det er at forbinde sig til Gud. Genforbinde sig til Gud. Det er ikke bare at lave skulderstand og alle de der ting. Men det er en del af det. Men det er ikke det højeste. Mathilde spørg... Nu skal vi se, og Pison, det var det om freden. Jeg siger tak, og der bliver nok ikke tid til store spørgsmål, fordi vi er over tiden. Men jeg siger bare tak. Ja. Måske bare et kort spørgsmål, eller to, eller tre. Så nogen, der har. Jeg vil godt spørge det her, skal man tvinge sig til at gå imod, altså tvinge sig ind i ufredsområdet? Skal man tvinge andre til at tåle os? Fordi jeg kan bare mærke, at hvis nu at der er et sted, hvor jeg ikke sådan egentlig har det godt, jamen hvis jeg siger, jamen der har jeg bare, det er et offentligt sted, der vil jeg bare være. Ja. I skal finde jer i, at jeg er her. Det har jeg det jo ikke godt med, det har min mikroorganisme ikke godt med. Så der vælger jeg ikke at være i hvert fald. Det kan godt være, at nogle andre har en anden vej, men det er bare det der med, skal man gå imod ufred? Skal man opsøge det? Det er et rigtig godt spørgsmål. Jeg synes, det er rigtig godt, Katarina. Jeg synes, det er rigtig godt spørgsmål, og det er et meget aktuelt spørgsmål for os her i teltet. Fordi det er jo derfor, jeg i går... Jeg vil besvare det på en lidt anden måde. Jeg gik rundt og sagde til mine gode venner der, at det er ligesom en afskedsturné, før vi tager til Avnø. Fordi jeg talte med Henry og med Christel Hardenfeldt og alle mulige andre, jeg ikke har set i mange, mange årtier. Og så sagde, at vi kysser det farvel med glæde. Det er det, man skal. Man kysser det farvel med glæde, og så tager vi til Avnø. Fordi det er vigtigt. Jeg tror nemlig ikke, vi skal blive ved med os. Nu taler jeg om os med idealisterne og pragmatikerne. Jeg tror, at vi skal lære pragmatikerne arbejde med sig selv. Og så går vi ned og arbejder med os selv, og så mødes vi på et tidspunkt i fremtiden. Jeg tror, det er det, der skal ske. Men vi har lige en afskedsturné, ligesom Michael Jacksons sidste tur rundt, eller hvad det nu er. Vi er lige rundt og siger, det er godt. Og man, som Louise Hay sagde i den der meget lille berømte bog, hun var på et hospital, hvor de havde en satans læge. De kaldte ham Mr. Das. Dr. Das. Dødens læge. Og de sagde, at han var forfærdelig. Så sagde hun, jeg giver ham bare lys. Og så fik hun så godt samarbejde med ham, og så forlod hun hospitalet. Hun er sygeplejersker, eller sygehjælper. Så vi skal gøre det samme. Vi skal bare sende lys ud, og så slipper vi. Så slipper vi stedet, og så kører vi til Avnø. Hvor vi er meget velkomne. Vi er meget velkomne. Det er en helt anden energi. Det er mit svar til dig. Men helt enig, altså. Ja. Okay. Skal vi sige, det var det, og så er det middag for? Ja. Ja, tak, fordi I ville høre. Tak for det.